Soldatens juleaften af Willy Sørensen. Vi vil i vores PowerPoint komme ind på temaer, sproget, vi vil give et lille resumé af fortællingen, vi vil også komme ind på fortæller samt fortællerholdning, desuden vil vi komme ind på billedsprog og kontraster samt symboler. Vi vil også senere fortælle noget om de eksistentielle træk, og til sidst vil vi fortælle noget om budskabet og konklusionen. Med hensyn til temaerne i soldatens juleaften, så har vi med krig at gøre, da vi ved, at ham er hovedpersonen, han er soldat og er udstationeret. Derudover har vi jo en del kristendom indover, da vi ser det her forhold mellem Gud nede på jorden og englene og ja, ikke mindst soldaten selv, da de har en samtale nede på jorden. Derudover har vi også egoisme og medmenneskelighed, altså man skal tænke på de andre, før man tænker på sig selv. Som det næste har vi sproget. Vi har konkluderet sproget til at være delvist moderne, siden at det ikke er et ekstremt gammeldags dansk. Altså, vi bruger rent faktisk bogstaver som æ, ø og å, hvor man i gamle dage ville have brugt dobbelt A i stedet for et å og så videre. Det er et meget beskrivende sprog. Og så er der sådan nogle lidt anderledes stavelser, end hvad vi sådan vil gøre i dag, ligesom at de skriver hjerte med æ og så videre. Men det er et meget formelt sprog, altså det er et meget vel overvejet ordvalg. Og så et resumé fra soldatens juleaften. Historien handler om en soldat, der er udstationeret i krig juleaften. I begyndelsen får man at vide, at soldaten har fået en ordre om at springe ud fra et fly med en bombe og ramme et fjendtligt territorium. I løbet af hans fald møder han nogle engle, som konfronterer ham med hans valg og beslutning om at bombe det fjendtlige land. Det lykkes på et tidspunkt for englene at overtale soldaten til at afgive bomben til dem og tage den med op til Gud. De to engle hjalp herved soldaten sikkert ned på jorden ved at bære ham. På jorden møder soldaten Gud og beder Gud om hjælp. Soldaten er bange for at falde i fjendernes hænder. Yes, så vil vi også komme lidt ind på fortæller samt fortællerholdning. Som vi kan se i historien, så er der en observerende tredjepersonsfortæller. Det kan vi se ved at læseren ikke får nogle indre synsvinkler og tanker fra personerne. Vi får kun sådan de ydre synsvinkler fra personerne at se. For eksempel, hvor de beskriver englene osv. Det er en meget objektiv holdning, vi får fra fortælleren. Altså, det virker som om han ikke helt har en subjektivitet til soldaten, Gud eller englene. De konflikter, vi møder i historien, er objektive ud fra fortællerens synsvinkel. Altså, for eksempel, da soldaten falder, og han taler og diskuterer med englene. Og så er det med hensyn til billedsprog og kontraster, samt de symboler, der er i soldatens juleaften. Vores billedsprog, det er på linje 11, side 157, hvor vi har lavet et udsnit, og det lyder: Men stjernerne blinkede stadig så nervøst, at han ikke kunne holde synet fast, og englene fløj tæt omkring ham og så ham bedende ind i øjnene. Altså, vi ved jo, at stjernerne de kan ikke blinke nervøst, og stjernerne har fået givet menneskelige egenskaber, men stjernerne er et abstrakt begreb, og det er derfor en personifikation. Personifikation. Så har vi nogle kontraster. Altså kontrasten, det er jo det her med soldaten i juleaften, hvor juleaften det fremstår som altså det her med hygge og kærlighed og altså det positive, mens soldaten fremstår som det negative, da han er i krig, og krig er oftest tristhed. Ja. Og så de symboler vi har i teksten, det er at soldaten nu blot er et billede på mange. Han er et billede af menneskeligheden. Se det over med. Yes, så noget om det eksistentielle træk, så er det at livet, det her det ses som at være meningsløst. Man kan sige, at soldaten har jo et mulighed for at træffe et valg. Han befinder sig i ingenmandsland. Han har som sagt mulighed for at træffe et valg, men alligevel så vælger han den egoistiske vej, hvilket er meget karakteristisk for perioden.
Man kan sige, at vi glemmer kærligheden og medmenneskeligheden. Den eksistentielle udfordring består i at realisere sit liv. Dette kan kædes sammen med soldaten, der gør opmærksom på, at det er hans pligt at udføre selvmordsmissionen. Budskab og konklusion. Budskabet i historien er, at man skal tænke på andre, før man tænker på sig selv, altså også kaldet næstekærlighed. Konklusionen er, at det er en slags kritik af velfærdsstaten, altså via krig, ødelæggelser og grådighed. Soldaten er et symbol på tiden, men har et valg. Vi har hoppet i med begge ben, hvis det havde været i dag.